ved jeg ikke lige, hvor ærefuldt det er, men jeg tror da, at skolen er meget glad for det. Så ja. 我叫林子莹，是本小高中2年级的学生。这位是蔡欣雅。走在乡间的小路上，无悔的老你前往同伴，浪迹别着夕阳在胸膛，缤纷的云彩是晚霞的衣裳，和白兔走在战场。 Vi skal jo ikke kun synge den her en gang, vi skal synge både i dag og i morgen, og så også til årsshowet. Så det er øvningen værd, hvis man kan sige det til. Vi skal først på sådan næsten til sidst, så det er ikke helt. Jo, det er rigtigt. Det er ikke helt sådan sommerfugl endnu i hvert fald, men det bliver sjovt. Jeg har jo selv i rigtig mange år arbejdet på, at vi fik kinesisk gjort rigtig stort og vigtigt på Niels Stensen. Og en ekstra gave er det jo, at rektors ansøgning om at få kinesisk som fortsættersprog er kommet igennem, som undervisningsministeren sagde det i dag. Jeg tror, det er en gave til Niels Stensens Gymnasium af rang. Det gik godt. Ja, det gjorde det. Vi er i hvert fald tilfredse. Ja, det var vi begge to. Det føles godt bagefter. Ja. Jeg skal lige have hjertebanken overstået, og så ja.